Velkommen til Øens TV, og velkommen til vores serie her, Politik på Øen. Det handler jo om politik naturligvis, og vi har jo haft i det forløbende år en del politiske ledere inde i studiet, hvor vi har talt om politik, som vedrører sig her på øen. Men vi står jo over for et folketingsvalg, som jo snart, forventer vi i hvert fald, bliver udskrevet. Og derfor så vil vi fortsætte med udsendelser, der handler om hele den her politiske brydningsproces. Og i sidste uge, der så vi jo Peter Mogensen fra Tænketanken Krakke, der havde Lars Løkke inde i den her dom under folkemødet i Allinge i 2014. Men så vil vi bevæge os videre til Aakirkeby, for Lars Løkke og Kristian Jensen besøgte Aakirkeby og var på Cannes Hotel. Og jeg skal jo sige her, at der var så fyldt på Cannes Hotel, at som jeg også sagde i sidste uge, at det var meget svært at få nogle ordentlige billeder. Så vi bruger nogle klip derfra, men der var en del debat, eller i hvert fald en del spørgsmål til Lars Løkke. Og dem har vi i hvert fald valgt at bringe. Og vi ser, hvor langt vi når i den her udsendelse. Det er muligt, at den så også kommer til at gå videre over i næste uge. Ja, fordi vi har et sundhedsvæsen i Danmark, som er godt. Det har vi. Den anden grund af de initiativer, vi tog under VK-regeringen, så fik vi rettet op på, at ventelisterne begyndte at falde. Vi fik sikret, at danskerne fik rettigheder til at blive behandlet. Men vi har brug for at gøre et godt sundhedsvæsen endnu bedre. Der er jo sket nogle ting siden regeringsskiftet, hvor jeres rettigheder som borgere, hvis I skulle blive syg, rettigheden til at kunne blive behandlet inden for 30 dage, den er blevet fjernet og erstattet til, at man nu skal vente op til 2 måneder, inden man kan blive behandlet. Så fik man at vide, at man skulle have en udredningsret, altså en ret til at blive undersøgt og få at vide, hvad man fejlede. Det skulle man så have i stedet for. Den har de heller ikke kunne leve op til. Den leverer de heller ikke på i regeringen. Og derfor har vi behov for at bruge nogle flere kræfter her på at gøre godt sundhedsvæsen endnu bedre. Og det her er et af de steder, hvor vi for os vælger at sige, her vil vi faktisk godt bruge nogle flere penge. Vi har i Venstre sagt, at vi har brug for et udgiftsstop for at have råd til at gøre noget godt for konkurrenceevnen og sikre de flere private arbejdspladser. Men inden for et udgiftsstop kan man godt flytte noget op, hvis der andet bliver flyttet ned. Det tror jeg faktisk godt, I kender. Hvis I nu her i næste måned skal sidde og lægge budget for det kommende år, og så kigger på det og tænker, vi kunne godt tænke os noget mere her, vi kunne godt tænke os en weekendtur mere, så er det de færreste, så jeg kan ringe ned til chefen og sige, at jeg har brug for noget mere løn, eller til Udbetaling Danmark og sige, at min folkepension er for lav, send noget mere. Hvad gør man så, hvis der er noget, man gerne vil have noget mere af? Ja, så finder man ud af, hvad man skal have mindre af. Og i Venstre, der vil gerne have nogle flere penge til at gøre godt sundhedsvæsen bedre. Vi har faktisk sagt, at næste år, der vil vi være klar til at bruge 1 milliard. Regeringen endte så sammen med Venstrefløjen med at bruge lidt mindre. 600 millioner. Lidt har jo også ret. Vi vil faktisk have brugt 1 milliard kroner næste år på at gøre godt sundhedsvæsen bedre. Og det, der er behov for, det er blandt andet at få den udvidede behandlingsgaranti tilbage på 1 måned, sådan at I som patienter har retten til, hvis I fejler noget, I kan blive behandlet for i Danmark, og kunne vælge et sted inden for 1 måned. Og hvis I ikke kan gøre det på det offentlige, så gør det på det private, og kan I ikke gøre det i Danmark, så kan I gøre det et andet sted. Den rettighed har I ikke i dag. Noget andet, vi har brug for, det er også at kigge på, hvordan hjælper vi folk, der er syge. Der er rigtig mange kræftpatienter, der oven i deres kræftsygdom har skulle kæmpe med, at det har været mange læger, mange sygeplejersker, man har kommet i kontakt med. Hvor man ikke helt vidste, hvem tog sig af hvad. Og derfor synes vi, at der skal indføres en patientansvarlig læge. Sådan at man i stedet for at skulle tænke over, hvem er det lige, jeg skal tale med, og hvor kan jeg få tingene at vide, så kan koncentrere sig om at blive rask og få det bedre, for man ved, at der er ét indgangspunkt til sundhedsvæsenet. Men ét indgangspunkt, det giver borgerne nogle bedre rettigheder,
Og det kan godt være, at det er sværere for de offentlige ansatte, men i Venstre er det vigtigt, at vi laver et system, der er indrettet efter borgerne. Så er vi også nødt til at kigge på, at der er nogle ret uforklarlige forskelle i landet, fra landsdel til landsdel. Det er sådan, at hvis man har kræft i nyren i Region Hovedstaden, så er det kun 5 ud af 10, der bliver behandlet til tiden. Mens det i Region Syddanmark er 8 ud af 10. På den samme sygdom, på de samme regler. Hvis man har kræft i tarmene, så er det sådan, at det er 54% i Region Sjælland, der bliver behandlet til tiden. Mens det er 93% i Region Midtjylland. Der er sådan nogle forskelle, som er uforklarlige i forhold til geografi. Og vi bliver nødt til at sikre, at dem, der er gode til at finde ud af, hvordan behandler vi patienten hurtigt, hvordan behandler vi patienten bedst, at de får spredt deres viden ud til flere og flere. Så de gode erfaringer, vi har, de kommer ud og bliver alle danskere til gang. Vi har kæmpet i mange år med de her elektroniske patientjournaler. Uha, dem har vi kæmpet i mange år med. Nu er de ved at være der. Nu er de ved at være, at hver region har en elektronisk patientjournal. Tak for det. Nu bor jeg i Midtjylland, men jeg arbejder i København. Problemet er, at min patientjournal fra Midtjylland kan ikke læses i København. Der er nogle ting, der skal tages fat på, for at gøre godt sundhedsvæsen endnu bedre. Vi har taget gode skridt. Der er sket meget i nullerne. Vi fik effektiviseret og strømlignet. Vi fik udvidet sådan, at den pose penge, man i 2001 kunne købe 100 operationer for, kunne man i 2011 købe 121 operationer for, fordi man blev mere effektiv. Vi har et godt sundhedsvæsen, men det er ikke verdensklasse. Og for fremtiden skal vi gøre et godt sundhedsvæsen endnu bedre. Så som I kan høre, så synes Christian og jeg jo ikke, vi er helt i mål. Altså, for fremtiden skal det kunne betale sig at arbejde, for fremtiden skal vi have flere private arbejdspladser, for fremtiden skal vi have et åbent Danmark for dem, der kan og vil, men lukket for dem, der ikke vil. For fremtiden skal vi kunne være trygge derhjemme og på gaden, og for fremtiden skal vi gøre et godt dansk sundhedsvæsen bedre. Og vi har også nogle bud på, hvordan vi kommer derhen. Så er der nogen, der vil sige, er der nogen, der er imod det her? Er der nogen, der vil sige, for fremtiden skal det ikke kunne betale sig at arbejde? For fremtiden skal vi ikke have flere arbejdspladser? For fremtiden skal vi gøre et godt sundhedsvæsen dårligere? Nej, det tror jeg egentlig ikke, der er. Men det er ikke nok at gå og snakke om det. Man skal gøre noget ved det. Og det er det, vi ved i Venstre. Og det er i øvrigt Venstres mission. Hvis I tænker tilbage igen, så er det altid Venstre, der kommer med dagens løsninger på morgendagens udfordringer. Og det plejer at være sådan, de andre starter med at være imod. Da vi sagde, at der skal laves efterlønsreform, så sagde de nej. Så lavede vi det. Nu står den der. De går ind for det. Da jeg sagde, at vi lukker amterne og laver regioner og kommunalreformer og sætter pengene efter patienterne, sagde de, at vi er imod det. Det står der. Det har virket. Når vi nu siger, at man kunne pille lidt med det, man kunne tænke nyt og forfra, så skal vi ikke pille ved noget af det, fordi det er lige præcis, som det skal være. Da vi sagde, at vi laver en 24-årsregel, for vi ikke længere se på, at unge piger med anden etnisk baggrund bliver presset ind i nogle kulturelt bestemte ægteskaber, så sagde de, det er en forfærdelig tanke. Det er forfærdeligt. Når vi nu siger, at vi vil også gerne kigge på vores egen udlændingepolitik og modernisere nogle af de her ting, blandt andet 24-årsreglen, som jo også på nogle visse punkter er lidt stiv, så siger de, nej, I må ikke pille ved 24-årsreglen. Den er lige præcis, som den skal være. Så det er ligesom altid det terræn, vi stod i forgårs, som de synes, man skal blive stående i. Og det er jo derfor, at Venstre skal have nøglerne tilbage. Fordi man kan jo ikke lede landet ved beslutninger fra i forgårs. Det skal trække fremad. Og hvis man skal sammenfatte det, som vi har sagt i de her 5 punkter, så er det jo i virkeligheden, at for fremtiden skal Danmark hænge bedre sammen. Og hvis Danmark skal hænge bedre sammen, så skal vores økonomi hænge bedre sammen. Der skal være en rimeligere balance mellem dem, der arbejder og dem, der ikke arbejder. Der skal være noget harmoni, altså ja, nok skal der være folk af anden etnisk baggrund i Danmark, men vi skal kunne kende Danmark igen og de værdier, Danmark er bygget op på. Og Danmark skal også geografisk hænge sammen.
Og det kommer Danmark bedre til, hvis vi satser på, at vores landbrug får nogle muligheder, vores produktionsvirksomheder får nogle muligheder, fordi de ligger ikke på stenbroen. De ligger ude i landet, hvor folk lever deres liv. Så for fremtiden skal Danmark hænge bedre sammen. Og det kommer kun til at ske, hvis vi får nøglerne tilbage, og det håber Christian og jeg, og jeg håber jo i virkeligheden alle andre i Venstre, at vi lykkes med, og I vil hjælpe os med at få det ønske til at gå i opfyldelse. Tak foreløbig. Vi har ikke tænkt os at ændre skolereformen baseret på, hvad er det for en længde. Fordi vi kan se, at vores unge har brug for at blive rigtig, rigtig klogere. Og til at blive klogere, så kræver det gode lærere, en afvekslet undervisning, men også mere tid i skolerne. Vi har den ambition, og vi fik sat ind som mål i folkeskolereformen, at de elever, der for fremtiden går i 8. klasse, skal kunne det, som dem, der går i 9. klasse i dag kan. Og dem, der går i 9. klasse, skal kunne det, de kan i 1. G i fremtiden. Så de skal være klogere, og det kræver noget mere tid. Men det er klart, at vi skal også kigge på, hvorfor man så samspillet i gang med foreningslivet. Og derfor gjorde vi faktisk det, vi sagde. Skolerne skal tilbyde foreningerne at åbne op. Og nogle steder er det blevet rigtig godt, men ikke alle steder. Fordi det er ikke alle, der lige har vendt sig til tanken om, at man skal lade foreningslivet komme ind og stå på noget idrætsundervisning. Men nogle steder, hvor jeg rundt og kigge, har vi kunnet se, at badmintonklubben kommer ind og laver træning i en periode, så de kommer til at snuse til det, at fodboldforeningen er med til at lave nogle hold, hvor de træner nogle af de unge, som gerne vil gøre lidt ekstra ud af fodbolden. Og den slags ting er jo fantastiske. Og man kan på langt de fleste områder godt få forholdet til at hænge sammen. Jeg har selv 3 drenge, 13, 11 og 7 år. De drøner rundt alt muligt. Og det er klart, at det har klemt lidt på deres tid med kammerater. Til gengæld så er de hjemme med mig sluppet for at have lektier. Det vil sige, at den kamp er rigtig god for, når de kommer hjem, så vælger de selv, hvilken tid de har derhjemme. Det vil gøre, det er kort at svare. Lars Ole? I betragtning af, at det er en landbrugsfører meget, vi besøger, og det er Venstre møde, vi er til, så synes jeg godt nok ikke, at der er sagt meget om landbrug i efter. Og det blev nævnt, at der kunne skabes 2.000 ekstra arbejdspladser, hvis vi fik bedre rammevilkår. Faktet er jo, at hvis vi ikke gør noget med rammevilkårene, så er der en række arbejdspladser, der forsvinder. 10 millioner smågrisere til os syd for grænsen. Vi har 8% protein i vores forekorn, tyskerne har 12, og så kan vi ved, der er ca. 100 kroner i forskel på vores pris og tyskernes pris, hvis man ser på konkurrenceulempe. Hvor hurtigt efter at vi har et borgerligt flertal i Danmark, vil man få optimal dyrningstildeling i Danmark, hvor gå fra 1,4 dyr ned til 1,7 og afskaffe PSO-afgiften, bare for at tage en anden af dem, der ligger lige til højre bilen. Jeg kan nævne bare for min egen bedrift, der koster PFSO-afgiften mig 300.000 om året. Selvfølgelig gennem slagteriet. Men det er jo stort beløb. Hvornår bliver der gjort noget konkret ved det her? Nationen kan ikke lige stå og love. Altså, den har vi jo prøvet at kæmpe ned, og det var også det, der drev os i forårets vækstforhandlinger, og det sidste år ikke sagt om den sag. De andre ting, det er rigtigt, jeg sagde ikke så meget om det. Men det er egentlig fordi, at jeg betragter faktisk landbruget som en privat virksomhed. Så når jeg taler om, at det skal kunne betale sig at drive privat virksomhed, vi skal have flere af dem, så dækker det også landbruget. Og hvis ikke vi gør noget ved de problemer, du nævner, så slækker vi ligesom råvaregrundlaget også til vores forvædningsindustri, så koster det også slagteriarbejdere og hele den der kæde og valutaindtjening. Så vi skal gøre noget mere. Nu er pressen her også, det skal man altid tænke på. Prøver jeg i hvert fald. Nogle gange glemmer jeg det, men nu husker jeg det lige. For mig er det vigtigt, at det Venstre siger før et valg, også er noget, vi kan levere på efter et valg. Jeg mener sådan set, at værne om det politiske løfte er en selvstændig værdi. Og derfor vil det nemmeste for mig jo være at bare stille mig op og sige, at i Venstre mener vi det ene og det andet og det tredje, og så kunne man klappe af os alle steder. Men jeg vil gerne sikre mig, at vi også kan levere på det. Vi arbejder præcis i disse
timer og døgn på at se, om ikke det skulle kunne lade sig gøre, at få fremsat et fælles beslutningsforslag fra vores eget parti, Konservativ Folkeparti og Dansk Folkeparti, om nogle af de spørgsmål, du rejser. Og det håber jeg selv falder på plads inden for en, hvad skal man kalde det, overskuelig fremtid. Meget overskuelig fremtid. Der er jo Akumæk i Herning i næste uge. Der er mange landmænd, der er mange, der interesserer sig for det her. Nu må vi se, hvordan det går. Og til det med, hvad der er Venstres opgave, beskrev den før, der hører jo altså også, at det er vores ansvar at binde det her sammen. Så frem for at stå og være så meget detaljeret på, jamen, harmonikravene, dem faser vi ind sådan og sådan, og det der problem med undergødsning, det gør vi lige sådan og sådan og sådan, så vil jeg i dag hellere sige, at det håber jeg, du kan få nogle meget, meget klare svar på inden for en uge eller to. Ja, og så må vi vende tilbage til det her. Ja. Jeg har lige et spørgsmål her. Grænsekontrol, hvor vi skal vise pas, som vi gjorde før i tiden. Vil de indføre det igen? Jeg tror, det vil være en fordel for, der kommer på nogle flygtninge. Nej. Vi stopper nogen. Det vil vi ikke i den forstand. Fordi på en eller anden måde er det jo spild af både din og min tid, at vi skal sidde i en eller anden kø for at vise nogle pas. Samtidig med, at forbryder og alt muligt andet, de så bare finder andre indgangsdøre. Vi har en enorm kystlinje i Danmark. Vi er et lille land, men vi har en kæmpe kystlinje. Der er sådan set mange steder, man kan komme ind. Der er også mange steder, man kan krydse den dansk-tyske grænse. Så vi skal passe på, at vi ikke bare laver symboltiltag. Det er ikke det samme, som vi ikke skal have en øget kontrol. Vi skal have en øget kontrol. Og hvis vi skal bekæmpe en grænseoverskridende kriminalitet, så tror jeg, at vi helt grundlæggende skal gøre sådan en total ting. For det første, så skal vi altså gøre op med det der retsforbehold, der betyder, at dansk politi er på vej ud af Europol-samarbejdet. For vi kan stille nok så mange grænsebomme op, men hvis dansk politi meldes ud af det her samarbejde, hvor man bekæmper internationale bander, pædofiliringe, menneskesmuglere, narkosmuglere. Jeg nævnte et eksempel med dankortene og rumænerne. Det skal være sådan, at når dansk politi antræffer en, der er i gang med sådan noget, og man sporer dem ud af landet, så skal man være sikker på, at man også kan følge til dørs i Rumænien. Så vi skal være en del af det samarbejde. Det ryger vi ud af, hvis ikke vi får lavet om på retsforbeholdet. Derfor er jeg i øjeblikket sidder og snakker med statsministeren om at få en afstemning. Jeg synes, det skulle være nu. Hun synes, det først skal være efter folketingsvalget. Så bliver det først efter folketingsvalget, så bliver det så også der får ansvaret for at lave den afstemning. Det er også fint nok. Men jeg skal mere end det til. Altså, og når vi har sat en tryghedspakke af, så er det blandt andet også, fordi vi gerne vil investere noget mere i toller og politi. Jeg tror bare ikke, at nogen måde at gøre det på, det er så nogen, der står stille nede ved grænsen kun. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er baglandspatruljer. Det er noget med at have nogle anlæg, hvor man kan trække folk ind til stikprøver. Det er at have nummerpladescannere, sådan at man kan følge folk rundt omkring i Danmark, ikke kun når de er nede ved grænsen, men man også, når man antræffer dem tre dage senere i København, kan sige, det var sjovt nok, fordi I sagde, at I bare lige skulle køre igennem landet. Og nu ligger I kører rundt her på 6. uge i alle sommerhuskvartererne oppe i Nordsjælland. Hvad laver I egentlig her? Altså, vi skal gøre det på en intelligent måde. Man siger, at der er en fin udsendelse i fjernsynet, hvor de snubber nu jo. Ja. Og betaler op 12 der til størrelsen. Tak for det, Borg. Jeg vil godt høre, om Venstre har et godt forslag via familiepolitikken at begrænse det faldende børnetal, som ikke mindst på Bornholm er et kæmpe problem for den fremtidige vækst. Tag hjem. Har du? Ja, altså både Lars og jeg har tre børn, altså ikke sammen. Men så vi har ligesom gjort vores overblik for at holde børnetallet op. Jeg tror jo, at der er nogle ting i, at man giver folk frihed til at bestemme selv. Og boligjobordningen er blevet diskuteret meget omkring håndværkere, der skal komme og sætte nye vinduer i, eller pusse en væg op. Men prøv lige at høre, boligjobordningen var også en ordning, hvor man kunne få service. Hvor travle forældre kunne få hjælp til, at der blev gjort rent. At man ligesom kunne have tid til familien, og ikke bare få hele hverdagen fyldt op med arbejde og pligter, og så falde træt i søvn på sofaen derhjemme. Og den der lille hjælp i hjemmet, kunne mange steder være det, der afgjorde, at man ligesom havde overskud til at tænke, skulle to børn blive til tre børn, eller skulle tre børn blive til fire børn? Det forsvinder jo nu. Det forsvinder.
Der er meget fokus på håndværkerne, der forsvinder, men der forsvinder altså også en række, der har haft lige det der ekstra overskud hjemme, fordi de har fået hjælp. De har haft en grund til, at det sker, og at det sker i øvrigt med regning og moms og det hele. Og derfor så synes jeg, det er jo ærgerligt, at vi ikke kan bevare en boligjobordning. Hvis man kigger til Sverige, der har haft en tilsvarende ordning længe, så er den blevet enormt populær at være med til at lette hverdagen. Og kan man sikre, at hverdagen, også som børnefamilie, bliver nem, så tror jeg altså, at der er flere, der siger, så tager vi ikke bare et barn eller to, men så tager vi også og får nummer tre og nummer fire, fordi vi nemmere kan få vores hverdag til at hænge sammen. Vi kan ikke bestemme for folk, hvilken familie de ønsker. Men vi kan gøre meget for, om det er nemt at have flere børn. Og det er også en grund til, at vi gerne vil have boligjobordningen til at fortsætte. Kunne man økonomisk kompensere for, at der bliver nogle flere børn? Jamen, vi har jo en børnecheck, som jo er sådan lidt af en betaling for nogle af de udgifter, der er. Og jeg tror nok, at vi skal sige, at vi kan ikke love i alle områder. Vi er nødt til at prioritere, hvor problemet er størst. Og jeg mener altså reelt, at det største problem, vi har, det er, at det ikke kan betale sig at arbejde. Så der, hvor vi måtte få nogle penge fri til at lave nogle skattetiltag, så er det jo der, at vi skal sætte ind. Vi har jo ikke gjort en del for at gøre det nemmere ved studerende for børn, så man kan få børnene tidligere, eller at hvis man er enlig forsørger, som har været uden arbejde langt, så får der ekstra gevinst for at komme tilbage. Så vi har gjort en del for at hjælpe de her, der kan være udsatte. Jeg tror ikke, at det er der, vi tager fat næste gang. Jeg fatter stadigvæk ikke, hvorfor Bornholmerne de skal bare ud til højre virker. Nu tager vi pendlerne, skattesystemet. Det kan da ikke være rigtigt, at man skal køre fra Lolland til København og få fradrag på skatten. Men hvis når du tager over vejen, så er det forvirkende. Det kan ikke være rigtigt. Altså, vi lavede jo nogle tiltag på pendlerområdet. Dengang var det store problem, sådan som jeg fik det at vide, det var særligt spørgsmålet omkring den der pendlede med flyveren til København, og gik ind og gav nogle bedre vilkår, nogle mere rimelige vilkår. Om der er en særlig udfordring lige præcis på dem, der skal pendle over vand, det kan jeg slet ikke afvise. Da vi diskuterede det i sommer med regeringen, der var det jo primært en anden diskussion, altså folk, der pendler fra yderkommuner og ikke. Så hvis der er et hængeparti der, så må vi jo kigge på det. Men igen, vi kan ikke stå og være gavegivere på alle spørgsmål. Vi skal sørge for, at det hænger sammen. Det vi fik kæmpet ind i vækstaftalen, det var landevejsprincippet på virksomheder, det skulle være med. Det var det, der udmøntede i dag. Det er det, der har givet forskel på, at man nu kan gå ud og sætte fragtraterne ned. Igen, vi er nødt til at tage problemer, der er jo størst. Og når vi lyttede også til Bornholmerne, så sagde man, at det er fragtraterne på vores gods for at holde på vores virksomheder. Det er der, vi synes, vi skal starte. Men vi er jo ikke færdige. Der skal også være løsninger og noget at lave i morgen for de kommende år. Jamen, det er jo ikke ret længe siden, der var i tiden af Bornholmstiderne, hvor vedkommende brugte 80.000 mere, som den lavede nede på Lønland, for at transportere sig fra København til Bornholm. Men altså lad os høre om det, og lad os få de konkrete eksempler. Altså, fordi vi har, som Christian også er inde på det, mens vi er regeringen og også presset på efterfølgende, forsøgt at lave stadig flere ordninger, der skal gøre det muligt for folk at være mere mobile. Det er også derfor, vi blandt andet på et tidspunkt lavede den her regel om, at man fik et forhøjet befordringsfradrag, hvis man kom fra nogle bestemte udvalgte kommuner i Danmark, hvor livet måske er lidt sværere. Det er også derfor, vi i sin tid et helt andet sted, en anden ø, altså omkring Fyn, lavede nogle særlige betingelser omkring dem, der pendler hen over Storebæltsbroen. Så det vil vi meget gerne lægge konkret øre til. Christian har bare en pointe, når han siger, at vi kan jo ikke bare stille os op uforberedt og så sige ja til alt, hvad man foreslår. Altså, fordi vi ønsker ikke at turnere rundt i sådan en Thorning-valgkamp, hvor man bare lover alting, og så holder man ikke noget af det bagefter. Men hvis I via Peter, som står der, altså kan arbejde tættere med de der forslag, at få gjort det konkret, og vi kan, så vil vi meget, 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 meget gerne kigge på det, fordi vi ønsker sådan set i Danmark, hvor man skal have muligheder, uanset hvor man bor. Det bliver jo aldrig et ens Danmark, fordi der er forskel på at bo på Bornholm og Østerbro, og der er forskel på at bo i Ringsted og i Vordingborg,
og i Aalborg. Altså, og det kan vi jo ikke kompensere for, og ligesom vi ikke kan føde folks børn, så har vi også ophævet stavnsbåndet i 1788, så vi kan ikke ligge og flytte folk rundt og sige, I skal blive boende. Altså, det kan vi ikke. Men vi kan jo kigge på, hvor er det, at man har nogle at man er blevet indsnævet af sine muligheder. Ikke? Det er jo også derfor, vi vil liberalisere planloven, så at man også har en chance for at lave udvikling de steder, hvor der er meget vand, og hvor man ellers bliver ramt af kystzoner og alt muligt andet, så ingenting kan lade sig gøre. Det er derfor, vi gerne vil gøre noget effektivt i forhold til landbruget, fordi det fylder mere og skaber flere arbejdspladser ude i landet, også her på Bornholm, end det gør i hovedstadsområdet. Og derfor vil vi også gerne kigge på det der. For man føler sig velkommen, når man kommer til Bornholm. Og derfor så er det jo også, at vi skal satse på at udvikle de ting, som blandt andet hjælper på Bornholm. Lars har lige nævnt planloven. Vi kunne tage hele spørgsmålet omkring at styrke turismeindsatsen, som også er et af de erhverv, der er herovre. Hvor vi har jo været og arbejdet med, hvad skal der til for at sikre, at vi bliver klogere på kystturisme, på helårsturisme, at vi får mulighed for at lave nogle projekter, der er interessante og attraktive for turister, også uden for højsæsonen. Hvad gør vi for at sikre, at hotellerne får danske virksomheder til at lægge deres arrangementer og aktiviteter her og ikke i udlandet? Altså masser af de ting, som jo rent faktisk vi igennem, inklusive det med hotelmoms, også kom igennem i forårens vækstpakke på vores initiativ. Jo, jo. Og derfor så er det nogle ting, vi skal gøre. Men man tog lige sådan, at de klager over, at det koster så mange penge for dem at komme over. Ja. Ikke også? Ja. Men det er... og så skal de ikke have nogen penge for at rejse over til arbejde over på Sjælland eller over i Danmark. Men prøv at høre, jeg tror, vi kommer der ret meget nærmere end det, som Lars har sagt. Vi kan ikke love, for vi vil kun love, hvad vi kan holde. Til gengæld vil vi gerne kigge på det og arbejde på, hvad det er for nogle modeller, der skal til og sikre, at man også kan arbejde på fastlandet, selvom man bor her. Et første forudsætning er, at man har penge til at gøre noget. Ikke? Ja, ja. Og vi lavede en aftale i foråret, der var op på landevejsmodellen på fragtområdet. Og i det ligger jo også altså et eller andet sted en slags ambition om, at kunne man lave landevejsmodellen bredere, så ville der jo ikke være nogen ubillig mod det. Men pengene skal jo være der først. For der er jo ikke længere her fra Bornholm over til København, end der er fra Falster og op til København. Vi har et nyt spørgsmål. Nej. Det tog da også kortere tid at komme herover for mig i dag, end det gjorde, da jeg havde min gamle bogpæl oppe i Bileje. Altså, det tog en halv time i myldretiden at komme hertil, og så en halvanden time at køre de 56 km til Bileje. Så er I enige om, at der ikke er langt til Bornholm? Vi tager et spørgsmål hernede. Hvad mener I om den nye, den der Uber, eller hvad den hedder, den der nye taxa-ting? Egentlig bare om, altså, om I synes, det er et problem i forhold til, hvad skal man sige, taxikørsel måske kan få en meget stærk konkurrent, eller om I synes, det er noget, vi skal åbne op for, hvad skal man sige, fordi det ligesom, ja, hvis man kan sige her. Altså, det er sådan, at man skal være åben over for fornyelse, og derfor synes jeg, at det kunne være interessant at undersøge, hvad er det, der skal, hvad er det, den her app kan, og er det reelt samkørsel, eller er det organiseret pirattaxeri, det tror jeg, vi skal undersøge noget nærmere. Sagen er jo, at dem, der kører taxa i dag, har nogle ret strikse regler for uddannelse, sikkerhed, førstehjælp, kvalitet af bilerne, forsikringsspørgsmål, og intet af det er afdækket omkring Uber. Så sådan lige at lave, bare hoppe og sige, yes, den tager vi, ubeset, det er nok for vildt at gå. Men hvis vi... hvis vi bare sagde at holde det væk, altså det ville ligesom, hvis Post Danmark sagde, at e-mail skal det være med at bruge. Altså, man skal jo ikke stoppe udviklingen. Man skal sørge for, at udviklingen passer sammen, og man skal sørge for, at reglerne giver os den udvikling, vi gerne vil have. Og derfor har Christian Bill Lorentzen, vores transportordfører, sagt, lad os kigge på, hvad det er i den her app, og lad os se, hvad kan det føre med sig. Så vi har et åbent sind omkring det, men vi køber den altså ikke ubeset. Ja, så når vi jo ikke ret meget mere i programmet her, men vi fortsætter i næste stykke, og vi vil bare sige til vores seere, vi håber, I synes, det var interessant, og så ses vi en næste uge til en ny udsendelse, Politik på øen.